Goddag. Hvad sagde den? Hej, mand. Godt at se dig. Ja, i lige måde, mand. Hvad laver du herude? Jeg er ude og lave Kung Fu Panda 2. Jeg skal lægge stemme til toeren. Okay. Hvad mener du med det? Jeg mener ikke noget. Det er da fint. Jeg er mega glad for det. Ja, jamen, det er bare, du er glad. Altså, jeg må sige det sådan, at jeg måske bare regne med, at du har kommet lige en ene til længere i din karriere, og lægge stemme til animationssyn for børn. Hvad fanden skal du så lave, der er så pisse vigtigt? Jensen og Jensen. Hvad fanden er Jensen og Jensen? Det er sgu rigtig animationssyndrom. Den har et satirisk lag, ikke? Den vil noget, den her film, ikke? De der ligegyldige pattebørnefilm, hvor det er dyr, der render rundt og spiller mennesker. Det er ikke til at holde ud og se på. Og hvad spiller du? Jeg spiller Jimmy, hovedrollen. Okay, Jimmy. Der står her, at du skal knippes af en ved. Det synes jeg er meget samfundssatirisk. Nej, jeg skal ikke knippes af en ved. Sådan, det er ikke sådan en film der. Det står der sgu, Bassen. Og faktisk hernede, så står der, du skal knippes af en dværg. Står her, jeg har en lille pik. Ja, jamen, det har du også. Vil du være endnu til at leve? Vi snakkes ved. Se Jensen og Jensen, en actionkomedie med Mikkel Øndal og en liderlig vædder. Og ja, der er også dværge med. Jensen og Jensen i biografen i august. Og hvem fanden har skrevet det lort?